Højre petank, 24 glade spillere. Der er en første gang for alt i denne verden. Også når det gælder petank for producenten af dette videoklip. Invitationen kom der også fra Lars Hjemmeservice. Højre petank har i alt 24 medlemmer, fortæller formanden Svend O. Larsen. Spillepladsen stammer helt tilbage fra 2008 og er indrettet af frivillige samt Højre Hjemmeservice, hvilket spillernes trøjer tydeligt er mærket med. Det er en skøn lille verden med et halvtag med behagelige møbler, der gør pauserne til en god oplevelse. Et fristed, glade timer, glante timer. Termokanden og lidt hjemmebag er med, når der spilles. Regn og blæst er ingen grund til at blive hjemme. Tonen minder egentlig meget om skolegården, der ikke ligger ret langt fra banen. Tydeligt at mærke, at spillerne har det skønt sammen. Man kender hinanden. De kan stadig gå ned i knæ og samle kuglerne op. Ikke alle. De smarte har en magnet. Damerne er mest flittige med riven. Og det var der også en begejstret formand, Svend O. Larsen, der efter kampen denne regnfulde torsdag, kunne overrække præmierne til årets bedste petangspiller i klubben. Førstepladsen gik til Brøder Hansen, efterfulgt af Hans Madsen og Anne-Grethe Serov på de følgende pladser. Det var jo et anden gang i træk, Brøder Hansen løb med førstepladsen og dermed vandrepokalen. Jo, petang kan anbefales. Optagelse, klip, lyd, grafik, tekst, indtaling, copyright, ansvar samt upload, Erik Petersen. Den holder stadigvæk. Ja, nu. Den gør den stadigvæk.
skudt igennem. Skal vi sige 27,5? Er det godkendt? 30 midt på fjul. Jeg tror ikke, det hjælper. Den der, den tætteste op. Ja, det er den. Ja. Er du sikker på det? Ja. Det er godt nok, ikke? Det var, lad os sige det. Den her. Ja, den er 30. Ja, det er den nok. Ja, men prøv at se. Du tager i flugten med dig, og så er den 27,5. Og her. Er svært. 26,5. Den der tættes på. Ej. Jamen det er fordi, jeg får halvparten af gevinst. Det er sådan. Hvad er nummer 11, han? Nummer 11, det er her, er det? Nej, det er der dig selv. Du har nummer 11. Jamen, det er det. Ja, det er det. Det er det. Yeah.
Var det vores befinden, og vi har den sort, ikke? Men det er dyre. Ja, det er dyre. Det koste manden med penge. Så. Nu er det ene og ene. Ja, det er ene og ene med køkkenet. Flytter du to af gangen deroppe, eller hvad? Nej, vi flytter fem af gangen. Vi tager to. Nå, så tager vi ind. Ja. Den ligger jo fantastisk. Nej, det gør det ikke. To, hva? Du må hælde på den væk der. Ja, det synes jeg var der. Den mørk skal du have væk. Det var ikke den, du skulle have væk. Hælde det der. Nå. Er det bag den? Ja, jeg synes, det er rigtigt. Det er rigtigt. Vi står foran dem, der overrækker. Så står vi bagved. Og sådan der. Ja, så skal jeg have reklamen på jorden. Ben! Ja. Hold mig her. Ja, hvis vi det er fint det her, det er virkelig fint det her. Det er super. Og I må godt gå så lidt tættere, og I må godt komme lidt online. Vi skal ikke kæmpe ned i bakker. Og vi skal holde de køn pige oppe foran. Ja. Ja. Tove, kom i bus. Så passer det fint, ja. Hallo. Så begynder vi med at tre prins. Anne Grete. Nå. Du har præmie. Bombas. Jeg skal gå og tage lykke med dig. Tak skal du have. Oh. Anden præmie. Hans Madsen. Ah. Tak lykke med. Tak skal du have. Vær så god. Tak. Og vi drikker med sammen. Rora. Ja, Rora. Ja, nu er han. Ja. Det er han. Ja. Hej. Hej. Og se, så vil jeg godt prøve lige. Se, hvis I nu står og kigger under en, prøv at se her. Hvis I nu står en lebrul, så kan du hen, og så står I to sådan her, så kigger I ind i kamera. I må gerne kigge mig her i kamera. Ja, sådan der, ja, sådan vil jeg. Og så jeg vil godt have hende her stå, jeg vil godt have hende her og sige. I stiller jer hende her og sige. Sådan der, sådan så får jeg ålde med. Så vidt muligt ålde med, og så kigger I her engang. Og så sagde vi appelsin, ja.